I aften spiller Simple Minds her på plænen. Vi har været en tur rundt i haven for at høre gæsterne om, hvordan de varmer op, når de skal til en rigtig fed koncert. Hvad gør du, hvis der er et rigtig fedt band, du skal ind og se? Hvad gør du for at varme op? Jamen, så sørger jeg jo for at drikke en masse slagstifter inden. Meget vigtigt. Kom i koncertstemning. Og mødes med nogle gode kammerater. Inden jeg tager afsted, så hører jeg meget musikken. Så man kan ligesom kende nogle af sangene. Hvad gør I, når I skal til en fed koncertoplevelse? For det første, så skal vi jo altså på toget herind. Vi bor i Slagelse. Og så gør vi det, at vi sætter af til at kan spise herinde. Og så går vi til koncert. Og det er jo så hjem efter det. Og hvad så under selve koncerten? Står du og svinger lidt med, eller står du bare og nyder koncerten? Altså, det kommer jo meget an på, hvem det er, jeg hører. Simple Minds er nok en 3-4 nummer, hvor jeg svinger med. Og resten, der lytter jeg. Altså, det kommer an på, at hvis du synes, at musikken er god, så kan man jo altid hoppe og sådan, men hvis det nu er en sang, som du kender, så kan du bare synge med på den og snakke med vennerne og sådan alle mulige forskellige ting. Hvad gør I under selve koncerten? Står I stille og nyder musikken, eller hvad? Nej, det kan vi ikke prale med. Nej, vi giver den, hvis Max skal. Ja, det tror jeg. Det tror jeg. Vi skal have stå op foran os. Ja. Det skal vi. Og hvis vi skal mase lidt for at komme derop, så må vi gøre det. Så må vi gøre det. Vi er ikke sjove ved til koncerten. Vi er rigtig sjove ved til koncerten. Ja, det er det.